Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag der er de nye muldyr endelig kommet ud på Star Stable, og jeg er nødt til at have dem. Jeg synes, de er så søde. Så jeg tænkte, at jeg ville lave en video, hvor jeg tog jer med og købte et par. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal have 3 stykker. Jeg synes, de er så kære. Men ja, jeg tænkte, at jeg ville lave en video og tage jer med. Så lad os egentlig bare komme hen til dem. Ej, der er en, der har en der. Okay. Oh my god. Oh my god. Se dem lige. Okay, så vi kan lige kigge på dem alle sammen. Det her det er den første. Så er den her, og der er den her. Den her. Den her er jeg ikke så stor fan af. Jeg ved ikke. Jeg ved det ikke. Så er den her, og den, og den. Og jeg er helt forelsket i den her, så den ved jeg, at den skal jeg have. Og jeg have den med den samme. Jeg synes simpelthen, at de er så kære. Og nu vil jeg lige finde nogle navne frem, for jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde dem. Men vi kan lige kigge på også deres maner. Kan ikke, nej, det kan jeg ikke engang. Og jeg synes simpelthen, de er så søde, jeg kan ikke stå for dem. Og hvad er der anderledes ved? Jeg synes egentlig bare, at den her, original en er mega cute. Og jeg synes, at den her, den skal hedde Yellowstone. Men ja, lad os egentlig bare købe den, og jeg synes, de er så kære. Oh my god. Okay, så er jeg tilbage ved dem her, og jeg er simpelthen nødt til at have den her også. Jeg synes, at den er så sød. Og jeg ved ikke, hvor meget der sådan lige findes sorte muldyr, men jeg kan ikke stå for farven. Jeg synes simpelthen, at den er så sød. Så den skal jeg selvfølgelig også have. Så den skal bare hedde Bullet. Bare kun det, tænker jeg. Det ved jeg ikke, jeg synes, at den er så kær. Oh my god, oh my god. Ja. Og jeg er ikke færdig nu. Nu har jeg nødt til. Jeg tror, jeg skal have den her også, og så den her. Jeg vil nok godt have den her, men jeg tænker 5, det er måske lige rigeligt. Så den her også, der tænker jeg bare, at jeg går med den originale man, den her. Og der tror jeg, at den skal hedde Little Lady, hvis jeg ikke, det har jeg ikke, jeg har ikke et navn med det. Så den køber jeg også. Og så skal jeg jo have den her, og jeg elsker den normale man. Den tror jeg måske skal hedde, og så med et Y Dusty. Er det ikke meget cute? Eller hvad? Den tager jeg også. Jeg er så excited. Jeg synes, at de er så kære. Og nu tænker jeg lige, at jeg vil finde, hvad for en af dem jeg skal ride. Og så kan vi lige finde et outfit. Så nu rider jeg allerede på den her, men så først så har vi Yellowstone. Og herover der har vi Bullet. Og så har vi Dusty og Little Lady. Og jeg synes, at de er så nuttede. Først, jeg har faktisk fundet det her outfit frem. Det fandt jeg frem i går, for jeg var simpelthen for spændt på at se de her heste. Jeg fandt et outfit allerede i går. Men ja, cute. Og så tager jeg lige ud, og så får jeg den levelet op til level 7, så vi kan se alle gangarter og alle de der specielle tricks, den har. Så er jeg tilbage igen med en level 7 hest. Så ja, nu har jeg taget herind. Nu kan vi se alle dens gangarter. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to
jeg tror egentlig, at det var alle de move, den har. Jeg synes simpelthen, at den er så sød, og alle de andre, jeg har i min stald også. Jeg kan simpelthen ikke stå for dem. Men ja, det var egentlig alt, jeg havde for den her video. Jeg håber, at du kunne lide den, og jeg håber, at du har fundet med, og jeg håber, at du har lyst til at finde med på min kanal, for jeg er væsentlig ny. Jeg har kun lagt en video ud før, den kan jeg jo gå ind og se. Jeg holder op. Men ja, tusind tak, fordi du så med i den her video. Skriv noget i kommentaren, hvis du har købt et muldyr, og så hvad du har kaldt den. Men ellers så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!